Jeg skal ikke ind til kommunen igen. Satans, det kan det skidt. Jeg er jo syg for fanden. Du kraftedeme ind på jeres råd, det sort svin. E-Boks Netbank rykker og rode kuverter. Smid, han er rockeragtig, når han låner penge ud. Jeg vil købe penge i verden til dig.